Hvem er det, sku? Hvad? Vi vil gerne se Mie, som har været LC1 for ponyer til præmieoverrækkelse. Hvad fik du næste nu på 6, da hun kom på første? Ja. Ikke ind foran, ikke ind foran, ikke ind foran. Førstepladsen går til Sara Ågaard, som redde til 71,50. Tillykke. Andenpladsen går til Antonius.
Vi siger tak til Louise, som sidste uge med hjælp til træne. Klokken 12:35 starter 1 for ponyer, som er en aktiv.